et stykke, der hedder Blankenese. Thank you.
som startede med at mødes for en måned siden, halvanden måned siden, i Hamburg, hvor vi spillede på Elb Jazz Festival. Og vores fælles sprog er engelsk, men vi kommer fra 6 forskellige lande og har primært Europa. Vi har en enkelt sydkoreaner. I kan selv gætte, hvem det er. Ellers så har vi jo en italiener og en bulgarer og tyskere og hollænder og så nogle danskere. Og det har været en kæmpe fornøjelse for mig at arbejde med det her orkester, som har kastet sig ud i at være på en eller anden måde også lidt mit jazzlab, hvor jeg har fået lov til at prøve en masse ting af med dem. Før vi spiller vores sidste nummer, vil jeg gerne præsentere orkestret. På klaver har vi som sagt Giacomo Caruso. På guitar, Alex Nurusadov. Vokaler og percussion, Mette Marie Ørnstrup. På kontrabass, Enjung Jung. På trommer, Konrad Ulrik. Så har vi på trompet, Susanne Venemann. Og trombone, Lisa Stik. Bariton sax, Nis Myrtu. Og tenor og klarinet, Marco Dania. Og alt og fløjte, Annalena Snabel. Jeg hedder Signe Biskov, og det har været rigtig dejligt at spille for jer. Vi slutter af med et støtte, der hedder Setting the Scene. Må jeg lige sige noget inden? Jeg vil bare lige, I think I'll say it in English. On behalf, I think, of everybody in this orchestra, we would like to say thank you, Signe, for everything. She has really been... Signe har virkelig arbejdet hårdt for at få det her til at køre. Yes, so thank you so much, Signe.
Tusind tak skal I have, og fortsat god